Det er rigtig godt, John. Lige en tak længere. Det er rigtig godt løbet. Ja, det er forkert. Ja, så skal der komme den vej rundt der. Det er rigtig godt. Det er godt, du har lavet hul derude. Ja, der sker ikke noget. Nej, det er mærkeligt. Hjelmen på, hjelmen på. Kom nu, skyt, det var helt sikkert. Sådan. Yes, og så afsted. Nej, var den glad? Jeg skal næsten lige hen.